Hej YouTube. I dag der vil jeg vise jer Zippo-trick nummer 4. Og det bliver ikke et, hvor man tænder lighteren. Det er bare til at sidde og hygge sig med. Og jeg har fundet min rigtige Zippo. Hvis I kan se det der, så har jeg fundet den nu. Og sådan som det ser ud, det ser sådan ud. Og så er der, når du lukker den. Man kan godt lidt se, at det er hurtigt åben og lukke. Og det er meget nemt. Du holder med 2 fingre foran og tommelfingeren bagved, og så tager du egentlig. Så tager du den bare sådan dernede. Og så når du lukker den, så jeg synes det er nemmest, hvis man lige holder den deroppe, og så giver den sådan et ryg, og så lukker den. Og så hvis I skal tænde den, så kan I gøre sådan her. Min hjul virker ikke så godt. Men i hvert fald sådan her. Og det var hvad jeg havde til jer i dag. Jeg håber I kunne lide det. Husk at like, subscribe og comment. Og så ses vi bare i næste video. Hej.